Jeg hedder Emma Martini. Jeg elsker at eksperimentere i mit køkken, og når mine køkkeneksperimenter de går rigtig godt, så ender de enten på min blog eller i min kogebøger, for jeg elsker at dele min madglæde med andre. Når jeg kommer sent hjem og gerne vil have noget hurtigt at spise, og måske skal være alene hjemme, men alligevel ikke vil ud og købe takeaway og gerne vil have noget, der er en lille smule sundere, så det her er en ret, jeg laver rigtig ofte. Ingredienslisten, den kan jeg i hovedet, og når jeg kommer hjem, så kan jeg bare bikse det sammen på ingen tid. Så det er et rigtig, rigtig godt alene hjemme måltid, så når man gerne vil forkæle sig selv en lille smule. Det, du skal bruge, det er en avocado til at lave en avocado-creme. Og den laves simpelthen bare ved at tage en avocado, som man så moser ud i en skål. Når jeg har most avocadoen til en grov creme, så putter jeg en lille smule yoghurt i. Og så putter jeg en lille smule citronsaft i. Og så en lille smule salt og peber. Smager vi lige til en gang. Det smager super. Så skal vi have vendt den her avocadocreme i min squashpasta. Det her det er en rigtig god, mættende og sund aftensmad, fordi vi får masser af grøntsager. Nok mange flere grøntsager, end de fleste de vil få klemt ind i aftensmåltid normalt. Så har vi en avocado med masser af gode fedtstoffer, og så også laksen, som vi topper den med. Så skal vi have anrettet, og jeg kan godt lide at spise den her ret oven på nogle friske spinatblade. Og der tager jeg bare en håndfuld frisk spinat, og så knækker jeg det i stykker. Sådan at det er en lille smule nemmere at spise. Så. Og så skal vi have vores squash pasta ovenpå, hvor meget man nu synes, man kan spise. Og så for at salaten mætter en lille smule mere, så tager jeg nogle edamamebønner, som er sojabønner. Du har måske fået dem, når du sådan er ude og spise sushi eller noget i den dur. Og her kan jeg bare købe nogle, der er pillet i forvejen. Og så mangler vi bare at få den varme røde laks ovenpå. Og der synes jeg, det er så flot ud lige at tage og anrette det i nogle sådan lidt grovere stykker over salaten. Hvis du har lyst, så kan du pynte salaten med lidt ærteskud, eller så kan man bruge kløvel, som jeg har her. Og det er sådan set bare for at få lidt ekstra lir. Hvis du er ligesom mig, så vil du tage det her og sætte dig ned i sofaen med en gaffel og sætte Netflix på computeren. Og så ellers bare nyde, at du har brugt 10 minutter på at forkæle dig selv med et rigtig, rigtig lækkert måltid, der både er sundt og smager helt fantastisk.